Den nære orient er malet af Martinus Rørby i 1838 på hans dannelsesrejse til Tyrkiet. På billedet ses en masse mennesker i fint tøj og en tjener, som ejer en vandpibecafé. 2 svedige kvinder til højre i billedet længtes overdrevet meget efter friheden. Det fucking samme gjorde de danske borgere. Billedet er fyldt med en masse idylske symboler. Farverne, tøjet og vandpiben og svanerne er med til at gøre billedet mere køligt. De danske borgere, de battlede for at få afskaffet enevælden og indført demokrati. YOLO. På billedet ses også en hund og nogle appelsiner, som ligger ude for kurven. Det viser lidt, at der er overskud, ved at man kan se, at appelsinerne ligger spredt ud omkring på jorden. På den måde kan vi se, at penge og mad nok ikke er det største problem for mennesker. De slangelignende agurker på billedet er med til at bryde det idylliske og symbolisere ondskab. På den måde kan vi vise, at verden nok ikke er så god, som man går og håber på, den er. Kunstneren længtes sygt meget hjem, fordi Danmark er så crisp.